Hvorfor valgte du at undervise? Jeg valgte at blive underviser, fordi jeg synes, det er spændende at have med unge mennesker at gøre. Jeg synes, det er givende, og jeg synes, det giver en masse inspiration. Ja. Hvilke fag underviser du i, og hvad bliver der lagt vægt på? Jeg underviser i international økonomi, og jeg underviser i afsætningsøkonomi. Og det, der bliver lagt vægt på, det er, at vi får en økonomisk forståelse. Det er, at man kan analysere forskellige økonomiske problemstillinger. Så det er meget spændende rent faktisk. Hvor mange studieretninger er der? Det kommende skoleår, der er mange nye studieretninger. Jeg er faktisk ikke klar over det nøjagtige antal, men en 5-6 studieretninger er der i hvert fald. På hvilken studieretning er der flest elever? De studieretninger, vi har haft indtil nu, der har det været psykologi og innovation, hvor vi har flest elever med overvægt på innovation. Men det kommende, der kommer nye studieretninger her fra næste skoleår, så der ved jeg det ikke. Har du en afsluttende kommentar? Ja, at for det første er spændende at gå på gymnasiet, og det er super vigtigt, at man gør det godt fra dag 1. Der er masser af udfordringer, og det er jo springbrættet til at få den drømmeuddannelse, som man skal have senere hen i livet.